Ja, det er jo jul. Julehistorie. Der har vi nok en del af. Men nu er der jo ikke nogen hvid jul. Ligesom sidste år, der er der jo rigtig meget hvid jul. Jeg tænker lidt på, hvad skete der sidste år, da der var sne? Jo, jeg kom faktisk til at tænke på, at man har ikke styr på noget som helst, fandt jeg ud af sidste år. For det er, jeg har faktisk været i byen og ved ind på Nørrebro, det var helt uhørt. Og så var jeg på vej hjem, og så kom jeg ned af Lundtoftegade. Den er jo utrolig lang. Og det var sådan midt om natten, og det var sådan en almindelig tirsdag nat. Der måske været 4 eller 5 brænder derude i hele København og omegn den nat der. Og så kom jeg gående ned. Jeg havde fået lidt rigelig bourbon. Jeg vil ikke sige, at jeg brugte begge fortov på en gang, men det var sådan meget målrettet og lidt langsomt ned ad det her meget, meget utrolig lange fortov. Og så pludselig, så bliver jeg ramt af en kæmpe snedrive. Og fra 5. sal, der har ligget deroppe, sådan og tøet lidt op, og så slap den pludselig tagstenene, og så faldt den bare ned. Og simpelthen det blød sne, og det vådt sne, så står det utrolig hårdt, når det kommer fra 5. sal. Det slog mig næsten bevidstløs. Jeg lå faktisk og kravle rundt på alle 4, og prøvede sådan at genvinde bevidstheden. Men jeg tænkte ikke så meget på, om jeg havde slået mig eller noget som helst. Det eneste, jeg tænkte på, var, vi var måske 5 brænder der i hele København og omegn den nat. Og hvis man tænker på, hvilken timing, der skal til for sådan en snedrive at ramme en. Og hvis man prøver at regne ud, hvor mange kilometer fortov der er i København, så er vi virkelig ude i noget skæbne halløj. Altså, så har man ikke styr på noget som helst. Og det var en lærer ting. Men jeg vil da kaste mig ud i en historie, for det er, nu er vi jo på Vesterbro. Jeg bor ikke rigtig på Vesterbro mere. Jeg har jo godt nok boet herinde rigtig, rigtig meget. Nu er jeg faktisk endt over på Langeland, eller Long Island, som vi kalder det for at være mere smart. Long Island, ja. På en lille gård derovre. Det var bare meningen, vi skulle have sådan en, mange kone skulle bare have sådan et sted, vi kunne trække os tilbage. Så forelskede vi os i det, og så endte med, at vi blev derovre. Og ja, det vil sige, at vi kører over broen 2 gange om ugen hver. Det vil sige, jeg har regnet ud efterhånden, vi har været der 5 år, at vi ejer faktisk en af de der bropiller. Den har mig og en kone betalt. Jeg tænker på Mellemblå. Men Vesterbro, det ligger jo til mit hjerte, fordi jeg har boet rigtig, rigtig mange år oppe på Halmtorvet, op mod Hovedbanegården. Der har holdt junkierne til før i tiden. Nu er det ved at bygge en metro, så er det godt, at vi flyttede derfra. Og kan I huske det, der lå bunkers deroppe før i tiden? Nu er der bare kommet græsplæner og sådan ting. Altså, nu er vi ved at rive det hele op igen. Men jeg er jo sådan en, nu er jeg jo her. I det her tidspunkt af året, det plejer jeg faktisk aldrig at være. Fordi jeg lider jo af vinterdepression. Jeg plejer jo altid at rejse. Og hvor vi har rejst, det er ikke fordi jeg er sådan en, der absolut skal rejse. Men det var simpelthen fordi, da der kom nogen og sagde til mig, at Carsten, du lider af vinterdepression. Der anede jeg ikke, at der var en diagnose på det. Jeg blev faktisk enormt glad. For det så tænkte jeg, så var der andre, der må lide af det også. Så er jeg ikke den eneste åbenbart. Det jeg troede bare, jeg var sådan en underlig en, at det kunne tage mig de der 4 timer at stå op om morgenen, og det krævede de her 40 kopper kaffe og 20 cigaretter, før jeg overhovedet havde en klar tank. Så jeg aldrig kunne passe noget som helst. Og det har så faktisk gjort, at hver gang bladene faldt af træerne på Halmtorvet, så har jeg simpelthen rejst ned sydpå, ned i lyset. Og så er jeg blevet dernede til omkring april måned, og så er jeg kommet tilbage. Og så er jeg startet på et job igen, som regel på et værtshus, eller som dørmand, eller whatever. Ølmand, hvad jeg nu kunne finde på. Og så er jeg blevet hjemme til bladene faldt af træerne, og så er jeg taget afsted igen. Det så gjort, at en hel del år har jeg været nede i Sahara, som olieborebisse, eller bygget huse, eller så har jeg kørt lastvogn, eller så har jeg bygget sådan kæmpe siloer et eller andet sted. Og så når lyset kom tilbage, så kom jeg tilbage igen. Og sådan har det været altid. Lige siden jeg var 18 år, så har jeg levet sådan der, til jeg blev langt op i 40'erne. Hver eneste vinter, så var jeg væk. Men altså, når man er tjener på et værtshus på Vesterbro, så nogle gange, så falder man for meget ind i miljøet, så bliver man en del af det, både miljøet og Vesterbro. Det vil sige, at nogle af mine venner kunne kun se, om jeg var på arbejde efter, hvad side sad i baren. Jeg var sådan hele tiden i miljøet. Og så lige pludselig, det var vi var i slutningen af 70'erne, så kom Per, der ejede det her lille værtshus, jeg arbejdede på. Og så sagde han til mig, Carsten, det er faktisk jul, det er juledag. Du har faktisk fri.
For det er alle værtshuse, de lukkede jo juleaften og juledagene dengang. Og de stod der og tænkte, åh nej, den her gang så havde jeg fuldstændig glædet hen over hovedet på mig, at det var bladene var faldet af træerne, det var mørkt, og nu var det jul. Og det værste var, nu lukkede alting, og så var der kun overmusik og messe i radioen. Og så sad jeg fast, for jeg havde ikke sparet nogen penge op, der var intet at gøre. Jeg var bare stok. Og så tænkte jeg, så er der ikke andet at gøre, end at gå tilbage til min lille lejlighed på Hamtorvet. Og så lå jeg deroppe i et bløde aftryk i sofaen, så tænkte jeg bare, nu ligger jeg bare her og venter på, at julen er over. Så åbner alting igen og værtshusene igen, og så kan vi leve videre alle sammen. Men det er utroligt svært at ignorere julen, for det var ligegyldigt, hvad jeg gjorde på radioen, så var der julemusik. Og ligegyldigt, hvad jeg gjorde med tv'et, så var der juleudsendelser. Så det er utroligt svært bare at lade som ingenting og bare vente på, det overstået. Og så lige pludselig gik naboen i gang med alle familiejournalens julebageopskrifter, så begyndte at dufte af kleiner og småkager i hele opgangen. Og så faktisk ved femtiden, der gav jeg op. For første gang, der havde jeg lagt mærke til, at jeg ikke set det før med dagligstuevinduet ud mod Halmtorvet. Der hang faktisk en stålvejer tværs over, og der var nogen, der hængte sådan noget juledekorationer op. Og lige uden for mit vindue, der hang et stort rødt gulehjerte. Sådan et julehjerte af plastik. Der var en løs forbindelse i, så den hang bare derude og blinkede rødt ind i min dagligstue hele tiden. Og så kunne jeg simpelthen ikke holde det ud. Altså, nu var det for meget. Nu tænkte jeg, jeg må ud. Jeg var bare ude på Vesterbro, fordi Vesterbro er kendt for ikke at jule så meget. Jeg tænkte, der må være et eller andet sted, jeg kan være herude. Men der var altså jul på Vesterbro, fordi da jeg kom ned gennem Istergade, så nede i Ulas porterforretning, der lå selv dildorne med græn om og sådan noget. Så der var jul på Vesterbro også. Og så fortsatte jeg længere og længere ud. Jeg kom faktisk længere ud end her. Så kom jeg faktisk så langt ud, at jeg kom forbi kirkegården. Og det var utroligt rart, for der var jo ikke nogen juleudstilling. Der var bare den der kalkede kirkegårdsmur. Og så så jeg, den store smedjernsport var åben. Og så gik jeg ind ad den. Og så det endte jo rigtig rart at være, for det endte jo sneen hvid. Det var ikke sådan kørt til brun sæbe som udenfor. Og det var lige sådan stilheden, den overdøvede eller larm udenfor. Og så stod jeg derinde og fik en cigaret, og så kom jeg i tanke om, jeg har faktisk en god ven, der ligger derinde. Han døde alt for tidligt af alt for meget fifidom. Og jeg ved ikke, hvor han ligger. Jeg plejer aldrig sådan at komme og dvæle ved hans grav. Men jeg vidste, at hans gamle mor altid besøgte ham på hans fødselsdag eller juleaftensdag. Og det var jo selve juleaftensdag. Så jeg tænkte, det kan være, at jeg kan møde gamle fru Bertelsen og få en sludder med hende. Så jeg gik og kiggede efter sådan en ældre dame, der stod forbøjet et eller andet sted ved en grav. Men der var ikke nogen. Så kom jeg hen til den sydvendte del af kirkegården, og så jeg, der var en udgang. Så tænkte jeg, så går jeg ud der. Og så kom jeg faktisk forbi Michaels grav, rent tilfældigt, så jeg den sådan til højre. Og så kunne jeg se, at der var små fodspor i sneen, og nogle havde skravet sne ned af gravstenen, så hun havde været der åbenbart. Så tænkte jeg, så kan det være, at jeg møder hende næste år. Så jeg gik ud og fortsatte langs kirkegårdsmuren, og så kom jeg faktisk forbi det her lille værtshus, jeg arbejdede på dengang. Og det hed Gravens Rand, blev det kaldt. Og det lå lige oppe i kirkegården. Og så kom jeg i tanke om, gud ja, jeg har jo nøglen derned til, og jeg kan jo koden. Der kan jeg jo bare gå ned. Der er jo ingen juledekoration eller juleudstilling eller noget som helst. Det ligger bare tomt og koldt og mørkt. Så jeg lukkede mig ind. Og nu var det jo lovligt, at der var åben juleaften. Det var selve juleaftensdag. Så jeg tændte ikke lyset, så jeg gik op og satte mig op i baren, hvor man ikke kunne se mig fra vinduerne, hvis politiet kørte forbi. Og så tog jeg en god bourbon op i baren, og så fandt jeg transistorradioen, og så fandt jeg din Martin, og så sad jeg ellers der og havde det rigtig godt der i det grønne skær fra transistorradioen. Så sad jeg der og drak rigeligt med bourbon og tænkte på alting og ingenting, og syv kvinder på en gang, og Michael, og havde det rigtig godt faktisk. Så ved jeg ikke, hvor lang tid jeg sidder der, for lige pludselig så siger jeg sådan tap, tap, tap på døren. Så siger jeg, åh nej, det er politiet, der har set mig gå ned. Nu får jeg en bøde, og så får Per, der er værtshus. Han får også en bøde, og helvede løser. Det bliver ved med at tappe på døren. Og jeg kigger sådan hen, og det er sådan et rigtig gammelt værtshus. Man gjorde alt for at holde lyset ude dengang. Det var sådan noget guldslebende glas med luftbobler i. Så man kunne ikke rigtig se, hvem det var, men jeg kunne se, at der var én skikkelse der udenfor. Og så tænkte jeg, det er ikke politiet, for de kommer aldrig alene. De kommer altid to af gangen. Så jeg gik forsigtigt hen og åbnede døren. Og det var heller ikke politiet. Det var Kalle, der stod udenfor, sådan en rigtig stamkunde. Og han stod sådan udenfor og skudte sig i kunderne, sagde sådan, hvad så, Carsten, skal vi ikke have en juleøl?
Så nej, Kalle for fanden, der lukker jeg nede. Jeg er bare lige nede og tjekke tingene, altså, når jeg er ved at gå igen. Gå nu hjem for fanden. Så kom du, Carsten, vi skal have en jule, det er skidekoldt. Så Kalle, der er lukket. Så lige for at tale om noget andet, sagde han, kom du, Carsten, jeg så lige en fodspor sne, lad os nu få en jule. Han er sådan en rigtig stamkunde. Altså, han er mere end en stamkunde. Han står nærmest på inventarlisten ude i køkkenet. Altså, han hører virkelig til stede. Så tænker jeg, okay, det kan heller ikke tage så lang tid at drikke en guldtubor, som han altid drikker. Så jeg lukker ham ind. Og så går han bare op i baren, og så får han sin guldtubor. Og så sætter jeg ham sådan i baren, hvor man ikke kan se ham fra gaden. Og så synes jeg faktisk, det er rigtig hyggeligt, for det, nu er det jo ligesom, det plejer med Kalle i baren. Og jeg føler jo ikke, at jeg er på arbejde, så den får jo ikke rigeligt. Den får jo rigeligt med bøberne. Det er rigtig hyggeligt, og din Martin i radioen her. Så ved jeg ikke, hvor lang tid det går. Lige pludselig siger det tap, tap, tap på døren igen. Og så siger jeg, Kalle for fanden, der er nogen, der ser, der går ned. Nu får du en bøde, og jeg får en bøde, og Per får en bøde. Og det bliver ved med at tappe på dørene. Jeg kigger igen. Også Kalle, han læner sig frem, som om han er udsat for snigskytter. Så prøver vi sådan at kigge, hvem det er. Og så kan vi se, at det er også kun én skikkelse. Så jeg går forsigtigt hen og åbner døren. Og det er heller ikke politiet. Det er Buttede Bolette, der står udenfor. Så siger jeg, for fanden, Buttede Bolette, der lukker jeg nede. Jeg ved godt, at Kalle er her og sådan noget, men jeg er bare lige nede og tjekke tingene her. Jeg er ved at gå igen og sådan noget. Gå nu hjem med dig, for fanden. Og hun siger ikke, når hun bliver så meget stående der med sin dynja. Så går hun hjem, Buttede Bolette, der er lukket. Og hun bliver bare stående. Og hun er sådan en, hun kommer hver eneste dag. Hun sidder altid nede ved bord 4 ved siden af baren. Der har hun altid fuld oversigt over hele værtshuset. Hun kender alle, der kommer og går. Og hun er sådan en, der er ingen, der taler rigtigt til hende, for det er, hun har så meget kærlighed at give, og hun vil så gerne have kærlighed, at hvis man siger et eller andet sødt til hende, så bliver man overfældet af kærlighed. Så hun får lov at sidde i fred altid. Og så stod hun derude, og så tænkte jeg, okay, det kan ikke tage så lang tid at drikke en halv flaske rødvin, som hun plejer, så jeg lukker hende ind. Og så går hun bare ned og sætter sig ved bord 4, som hun plejer, og forventer, at jeg serverer for hende. Men så får hun den her halv flaske rødvin, og så synes jeg faktisk, det er rigtig hyggeligt, for nu er tingene virkelig, som det skal være. Bulle, Bolette ved bord 4, Kalle, barn, og vi står og hygger os lidt, og får stadigvæk for lidt med bøberne, og så vi får en flaske mere. Det er sådan rigtig godt. Lige pludselig siger det tap, tap, tap på døren. Og den her gang gider jeg ikke, at jeg får en bøde, du får en bøde af det her. Nu er det bare nok. Nu gider jeg ikke mere. Jeg går direkte ud af baren, går direkte og flår døren op. Og det er heller ikke politiet. Det er Tom Tom, som står udenfor. Så Tom Tom, det gider slet ikke det der, sagde jeg. Jeg ved godt, at Buttede Bolette hernede og Kalle hernede, men jeg er bare lige nede og tjekke tingene, jeg er ved at gå igen, så der er lukket. Altså gå hjem med dig for fanden. Og han stod bare, kom du Carsten for fanden, det er skide koldt, mand. Lad os få en øl. Så det gider slet ikke. Tom Tom, gå nu med dig. Og han siger, kom nu, mand. Så siger, nej, det gider slet ikke. Jeg gider slet ikke med Tom Tom. Fordi Tom Tom er sådan en, han kan godt være rigtig sjov nogle gange, men han kan også være vildt anstrengende. Og nogle gange så står han oppe ved kanten af barnet ved det ene hjørne, og så signerer han folk lidt, og lidt for overfrisk, og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg redder ham for slagsmål og alt muligt. Og den her juleaftensdag, der gad jeg bare slet ikke. Så jeg trak virkelig en streg i sandet og sagde, Tom Tom, glem det, du kommer simpelthen ikke ind. Og han siger, kom nu for fanden. Og det ender med, at jeg kommer helt vildt op og diskuterer med ham. Og så mens jeg står og diskuterer med ham i døren, så pludselig hører jeg Kalle, der råber inden for barnet, så råber han, lad være med at lukke den idiot ind. Og det synes jeg er vildt provokerende. Så jeg åbner døren og siger, Tom, Tom, kom ind og få en bajer. Og så kommer han ind, og så går han op i baren. Og så får han øje på Kalle, og så stivner han simpelthen bare. For det er godt nok de bedste venner i hele verden. Det er det altid været. De er nærmest vokset op sammen. Men et halvt år tidligere var der sket noget, som gjorde, at de virkelig var blevet uvenner. Og jeg kan tydeligt huske, hvor jeg var på arbejde den dag. Det var sådan en sommeraften, hvor jeg havde lavet døren stå åben, så vi kunne få lidt træk ind. Og så jeg stået der, at barnet så, at Kalle kom ned. Og så har han fået sin guldtubor, som han plejer. Og så har han sagt, Carsten, har du set min gode ven Tom Tom? Sin næ, ikke rigtigt. Det er faktisk et par dage siden. Og så bliver han sådan lidt ret nervøs, Kalle. Han siger, hvor lang tid siden er du har set ham? Siger, nu når du siger, så er det nok, det er sgu nok 5 dage siden. Du kunne godt høre selv, at der var noget, der var helt galt. For det er, Tom Tom kom kun 2 steder i sit liv. Det var oppe i sin lejlighed og nede på værtshuset. Han kom ikke andre steder. Og så blev han rigtig nervøs, Kalle. Og så sagde jeg til ham, jamen så går du op til ham for pokker. Han bor lige her sidegaden i første opgang. Så går du op og ser, om han er okay. Det kan være, han ligger syg eller et eller andet. Og det ville Kalle også. Han ville have fat i sin gamle ven. Så han drak ikke af sin guldtubor, og helt uhørt. Han gik direkte ud af værtshuset, ned ad sidegaden, op i første opgang. Nu skulle han have fat i sin ven, Tom Tom.
Og han bullerede på hans dør. Der skete ikke noget. Og han råbte hans navn igennem brevkassen og bullerede på døren. Og ingenting. Så blev Kalle faktisk så nervøs, at han gik ned på opgangen til opgangsvinduet. Ville det her lille træværk væk, og så åbnede han vinduet, og så kravlede han ud. For det udenfor var der sådan en pyntegesims op på første sal. Og den var så bred, at Kalle kunne komme ud og stå på den. Og så bevægede han sig sådan sidelæns hen af husfacaden, for nu vil han have fat i sin gamle ven. Og så kunne han sådan række hånden frem og sådan at banke på hans dagligstuevindue, fordi det var tap, tap, tap. Nu var det sådan, at Tom Tom var faktisk hjemme. Han lå inde i sengen og lå og havde det af helvede. Han lå og betalte regningen for en hel sommers vild druk. Lå og havde vildt i lærum. Han lå og så edderkopper, der kravlede op ad væggene, og dæmoner bag gardinerne. Og han havde sådan en idé om, at hvis han satte foden ned på gulvet, så kom der sådan en behåret hånd og trak ham ind under sengen. Han lå sådan og virkelig svedte og var i feber og havde det virkelig dårligt. Nu kunne han slet ikke tage det, for nu var de på vej gennem vinduet for at tage ham. Så han rejser sig simpelthen op i sengen, og så hiver den øverste skuffe ud den gamle kommode. Der havde han sådan en gammel arvestykke af en jakkevær. Og så står han op i sengen, så får han sådan en let i løb. Og så løfter han bare op og peger mod vinduet, og så trykker han et løb af. Og i gevældig brav, så springer han simpelthen klasser, sprosser og hele vinduesfaget ud over hele sidegaden. Lige ved siden af Kalle, der stod det udenfor. Og han tog det dybt personligt, det kunne han ikke tilgive. Så da vi stod der i juleaftensdag der, det er det stivne, da vi så en anden, så sagde jeg, det gider slet ikke det her. Det er juleaftensdag, vi skal bare lige drikke ud alle sammen, og så går vi, og gider ikke det vrøv med dig. Tom Tom, du står der, og Kalle, du bliver dernede. Gider ikke noget vrøv. Og nu er det sådan, at Tom Tom, han skal altid have en rød tubor fra kassen, så jeg skal helt ud i baglokalet for at hente den derude. Og da jeg står derude og hiver den op af kassen, så hører jeg pludselig, at jukeboxen går i gang. Og da jeg kommer ind i værtshuset, skal jeg se Tom Tom, der står ved den åbne dør, der er folk på vej ned ad trappen, og nogen på vej hen over gaden. Og så vælter det bare ind i værtshuset. Og der står jeg, så ved jeg, det er sådan en vendepunkt. Enten skal jeg råbe og skrige og opføre mig som dørmand og smide alt ud og lave vild panik, eller også må jeg lave en eller anden diplomatisk løsning. Så jeg siger sådan, okay alle sammen, nu drikker vi en øl alle sammen, og så går vi bagefter. Ja, ja, sagde de bare. Og så bestilte de helt vildt oppe i baren, og jeg havde jo ikke følt jer på arbejde, så jeg havde jo ikke fået for lidt med bøberen, og det var sådan, at jeg skulle have en gammel dansk, to guldtuber og en porter og citronmænd og en snaps og Bacardi rum, og jeg prøvede at få lidt mad og sige, hvad skal du have? Og det kunne jeg sgu ikke regne ud, så altså 172,5, det synes jeg så rimelig ud for sådan en bar der. Og så forsvandt jeg ned i værtshuset med den, og så begyndte jeg sådan at sige til folk, jamen, kan du ikke lige selv holde øje med, hvad du drikker? Sådan noget. Jo, jo, og så ned i værtshus med det. Og så stod vi op og bare tænkte, det skulle også okay. Det skulle være hyggeligt, det her. Nu drikker vi ud alle sammen, og så går vi bagefter. Så mens jeg står der og synes, altså jeg kan godt se, at nu kan jeg ikke sådan holde det skjult mere. Altså, nu er der vildt gang nede i værtshuset. Så valgte jeg faktisk at tænde lys over alle bordene oppe i baren. Fordi jeg tænkte, hvis politiet kører forbi og ser, der så mange mennesker lys, så må der jo være en grund til det. Altså, det er sådan en børnelogik. Så jeg tændte alting. Og så mens jeg står der, og tænker, det er også fint nok. Så pludselig kommer der en ned ad trappen. En, jeg har aldrig set før. Og en værre, jeg kender typen. Sådan en rigtig slagsbror. Kæmpe stor med læderjakke. Og så sådan en sort overskæg. Så kommer han ned, og det er sådan en slow motion. Samtidig med, at han kommer ned ad trappen, så har han sådan sammen i den øjne, så filmer han lige sådan alle, der er i hele værtshuset. Og så stiller han sig op sådan en halvanden meter fra baren. Det kender jeg også godt. Det er sådan en slagsmålbror tricks. Det er fordi, så har man plads til at svinge armene rundt. Og så står han bare der. Og sagde ikke noget. Og så tænker jeg, åh nej. Jeg kan jo ikke sådan sige til ham, at man ikke kan få noget at drikke. For det er altid at drikke vildt løs. Så jeg siger til ham, det er faktisk lukket hernede. Men hvis der havde været åben, hvad ville du så godt have haft? Og han ville godt have en guldtubor og en nordsøolie selvfølgelig. Så det fik han. Og så står jeg sådan ærger mig over det, så står han bare sådan her, stod og drak. Og så lige pludselig siger han med høj stemme, høj dyb stemme, så siger han, jeg hedder Hågon, jeg er smed, og jeg er fra Esbjerg, hvis der er nogen, der har lyst til at have noget mere om at gøre. Og det var der absolut ikke. Alle sad og kiggede væk. Og så stod jeg op og bare tænkte, åh nej. På et eller andet tidspunkt, så skal jeg ligge og bokse med Hågon, smeden fra Esbjerg. Så jeg synes ikke, det var sjovt. Og så hvis jeg står og ærger mig lidt, så pludselig kommer der en anden en ned ad trappen. Og det var meget mere interessant, for det var sådan en meget, meget sådan smuk dame med sådan en dyr pels på.
Hun smiler sådan helt vildt spontan og kigger rundt og siger, gud, hvor hyggeligt, der er åben her, og står hun og kigger. Og det synes jeg var meget mere interessant. Så jeg sagde til hende, der er faktisk lukket hernede, men hvis der havde været åben, ville så godt have at drikke. Og hun ville godt have konjak, det synes jeg var et glimrende valg, så jeg tog også selv et glas og hældte op, og så stod hun der i baren, og så fortalte hun mig, hun lige var nede og besøgte sin gamle mor hernede i sidegaden, og hun var på vej hjem, og så så hun, der var lys i det her hyggelige lille værtshus, og det var da fantastisk, og jeg hældte op. Og så skåler jeg med hende, så siger hun, jeg hedder Helena, og jeg er en værre en, siger hun så. Jeg siger, jeg hedder Karsten, og jeg er nok fyret i morgen. Det er jo lige meget. Og så står vi der sådan, og skåler lidt sammen. Og... Men jeg synes, hun var frygtelig dejlig, den smukke Helena. Og... Men det irriterer mig med Håkon, der stod der sådan 1,5 meter fra baren, sådan med armene ud hele tiden. Så jeg siger til den smukke Helena, kom, jeg giver et bord. Så jeg tog flaske og glas og gik ud af baren. Så tog jeg hende med ned i værtshuset, og så helt bevidst, så satte jeg mig med ryggen til. Fordi jeg gad ikke have noget at gøre med Håkon. Og så kørte det faktisk helt vildt godt for mig. Fordi hun grinede og smilede alt, hvad jeg sagde, og alle mine jokes og punchline, og vi havde det rigtig sjovt, og den fik ikke for lidt med konjak, og det kørte virkelig for mig. Jeg tænkte, nu har jeg snart noget gørende med den smukke Helena. Nu var folk begyndt jo at tømme deres øl og deres glas. Nu begyndte de sidde ved bordene og råbe, hey Karsten, kan vi ikke få nogle flere tuborger? Det irriterede mig, fordi jeg var lige midt i sådan en fræk vittighed med den smukke Helena. Så jeg sådan, for fanden af. Jeg kan ikke selv gå op i baren og så tage det op. Der er sådan et stort askebær, så læg nogle penge i det her askebær. Ja, og så forsvandt de op i baren. Jeg var godt nok klar over på det tidspunkt, jeg var ude på et skråplan. For det er lige bag mig var der sådan en halvvæg med en vægtelefon. Og der stod sådan en ung fyr med sådan, hvad rører sådan op og en finger i det ene øre. Så jeg skyndte jer ned i kassen, jeg vil lose den, mand. Skyndte jer ned og sådan noget. Så jeg skal lige have noget at køre det med en smukke Helena, så stopper jeg det her. Og så mens jeg sidder, så hælder jeg sådan op og... Pludselig er der ballade op i baren. Jeg tænker, åh nej, Håkon, ham er helt glemt. Og så rejser jeg mig op og kigger op i baren. Og så var der også Håkon. Men det var slet ikke, hvad jeg troede, det var. Det var faktisk Kalle og Tom Tom, som havde besluttet sig for, at tage det endelige opgør. Og så havde Håkon gået midt ind i midten. Han havde sådan hænder, der var nummeret mindre end sneskov. Så han var sådan skilt mad. Og så kan I så opføre jorden, det er juleaftensdag, opføre jorden. Og så er de sådan pænt hoppet tilbage på deres barstole. Og så tænkte jeg, Håkon, han er sgu okay. Det er sgu godt nok. Og så satte jeg mig ned, og så drak vi lidt mere konjak. Så opdagede jeg flasken tom lige pludselig. Så går jeg op i baren for at hente lidt mere. Så kunne jeg også se, at det var rigtig galt, fordi nu havde de taget det alting ned fra hylderne bag baren og sat på baren. Nu var der ingen, der gad at bruge tid mere på gump på den anden side. Og jeg fik lige reddet noget, der lignede en halv flaske konjak, og tænkte, nu må jeg lige have noget kørende her i fart. Gik ned og satte mig ved bordet, og så sidder vi og hælder lidt op og skåler og drikker lidt. Og... Pludselig er der ballade op i baren igen. Jeg tænkte, åh nej, hvad nu? Så rejser jeg mig op og kigger op i baren. Så er det Håkon også. Men det har ikke været nogen forventet, for det, han har åbenbart haft noget kørende med Butte Bolette, uden nogen havde opdaget det. For det pludselig går han over til hende, og med sin store, stærke smedearm, så tager han hende bare og løfter hende let som en fjer. Går direkte hen til værtshuset, døren ind til værtshuset, sparker den op, og går lige ud i snifnuggen ud i mørke i København med en dum smilende Bolette hængende i armene. Og alle os, som kender Butte Bolette, vi brød sådan spontant ud i bifald over, at hun røg der. Og så vender jeg mig om at tage det her konjakglas, og så skåler jeg med den smukke Helena, siger for kærligheden. Så tager jeg en slurk, og så får jeg øje på uret over jukeboxen. Og så ser jeg, at klokken den er 5:30 om morgenen. Så siger, nej for helvede, hele natten er gået. Så jeg rejser mig op, og så råber jeg over værtshuset. Så er det slut alle sammen. Gå med jer, forsvind, det er slut, forbi, og sådan noget. Men alle løfter bare deres glas og råber, skål Karsten, og vildt gang i den. Og jeg prøver en gang til, der sker ingenting. Der er ingen, der overhovedet lægger mærke til mig. Og for første gang, der bliver sådan en mundlam, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så jeg står bare og kigger. Og så rejser den smukke Helene sig, så lægger hun sådan en hånd på min arm. Og så siger hun, skal vi ikke bare gå, Karsten? Jo, lad os bare gå. Så får hun pelsen op over skulderen, så går vi sådan ud. Så kommer jeg op forbi baren. Så kommer jeg jo i tanke om det her askebær med penge i. Så kigger jeg, så ligger der 125 kroner. Det er alt, hvad der ligger. Jeg tænker, så er der også lige meget, så tager dem. Og så er det godt, at I tror, at ja, altså,
Jeg tror det er løgn, men faktisk et eller andet sted, det går være dybt nede, måske langt væk, er der faktisk en ansvarlig Karsten et eller andet sted. Jeg ved jo godt, der er en, der hedder Per, der er det her værtshus. Og jeg er sådan, ja, det er sgu ikke rigtigt, hvad jeg skal gøre. Så jeg tager faktisk en blog op i barn, så vil jeg skrive et eller andet, men jeg ved heller ikke, hvad jeg skal skrive. Så det er med, at jeg skriver, undskyld, og så lægger jeg ned i Askebæret. Og så går jeg ud sammen med en smukke alene, så går vi ned, langt ned ad gaden, og så kommer vi ned, og så står vi faktisk nede i Vesterbrogade, og så står vi og venter og håber, der kommer en taxa. Og så står vi der og skutter os, og vi er fuldstændig alene i hele København, der klokken 5:30 om morgenen, og der er overhovedet ikke nogen taxaer. Så står vi bare der og tænker, åh nej. Og så pludselig tænker jeg, hvad fanden? Så kan jeg se, at der er sådan en blå blink i alle vinduerne. Og så vender jeg mig om og kigger ned ad sidegaden, hvor vi kom fra, så kunne se politiet, der kommer ned den anden ende, uden lyd på. Sådan to politibiler, og bag dem er der sådan en gammel dueblå Mercedes. Den kender jeg godt. Det er ham Per, der ejer værtshuset. Politiet er så meget venlige, men meget høflige, men meget bestemte. Smider de folk ud af værtshuset. Og Per, han er helt vildt hysterisk. Han hænger op på ryggen af Tom Tom og prøver at vriske en viskeflaske ud af hånden på ham. Og Tom Tom, han synger bare, holder jeg om armene på Kalle. De er endelig blevet de bedste venner igen. Og så heldigvis for mig, så kommer der faktisk en taxa. Kom sådan trillende igennem. Og så var sådan diskret for at vinke til den, og så glider den sådan ind til kanten. Og så åbner jeg bagdøren. Og først der går det op for mig, at den smukke Alena har fået alt for meget konjak. Fordi hun står sådan og holder fast i døren, og sådan vrakler, og jeg kan se, hun vil prøve at sige et eller andet, så jeg venter tålmodigt. Og så indenfor hun sang, Karsten, jeg har en mand derhjemme, og så falder hun baglæns ind i en taxa. Altså, det er også okay. Så får jeg sådan fødderne ind og pilsen op og smække bagdøren, og så åbner jeg fordøren ind til passagersædet, og så spørger chaufføren, mens jeg smider de 125 kroner på sædet, om det ikke er nok til at køre til Esbjerg. Og så lukker jeg døren, og så triller den ud i sneen, og så fortsætter den ned ad Vesterbrogade. Og så stakker jeg videre ned ad fortoget tilbage til min lille lejlighed på Amtsovn. Og det er en sand historie, faktisk. Skal vi skåle på det? Ja. Tak. Searching boxes, huh?